Hej og velkommen til Minecraft Snapshot 14W18A, nemlig denne her uges snapshot. Det her snapshot indeholder egentlig kun sådan to nye features, men det er altså nogle virkelig fede features. Og der er egentlig ikke så meget andet, vi skal sige, inden vi går i gang, så det synes jeg egentlig bare, vi skal tage at gøre. Den første feature er altså, at slimeblocks de nu er blevet sådan klistret og vil trække andre blocks med. Og det betyder altså, at de her tre slimeblocks, de bliver skubber den her pisten, og derfor trækker de her tre stoneblocks med. Og det kan I se, de virker super fint, og det er altså utrolig fedt, fordi man kan også sætte det sammen på den her måde. Slimebloksene, de skal altså bare røre ved hinanden, og så trækker de alle andre blocks med. Og vi kan se, at den her blok, den rører ikke vinden, så den bliver altså bare stående. Den her feature er faktisk lavet af Zipcrowd, og jeg mener, det var Carbo og Panda, der havde programmeret det. Men så sendte de i hvert fald noget kode over til Dinnerbone, og han besluttede sig for og tilføje det til spillet. Og det synes jeg bare, at det er super fedt, at sådan noget kan lade sig gøre. Men nu vil jeg gerne lige gå igennem, hvordan det her det egentlig fungerer, hvilke regler der er for det. Basically så fungerer det egentlig nogenlunde på samme måde, som almindelige pistons, altså sticky pistons gør. Så de her slimeblocks kan altså ikke trække mere end 12 blocks, ligesom normale pistons kan. Så her har vi 12, de virker fint. Nu er der 13, de virker ikke længere. Slimeblocks, de er også kun klistret, hvis at de rører ved den piston, som det er, der bliver skubbet. Hvis det giver nogen mening. Så her der kan vi se, at den her blok, den vil altså ikke klistre sig fast til den her, som så er klistret til den her. Det er kun den her, der klistrer, eller hvad man skal sige. Og derfor vil den altså skubbe det hele sted. Men når det bliver trukket tilbage, så er det kun de her to, der sidder fast med den der. Og den der sidder ikke fast på den der. Yes, jeg tror, det giver mening. I hvert fald, så kan man altså trække nogenlunde de samme blocks afsted, som almindelige pistons også kan. Så her der har vi en whale, de kan blive trukket afsted, og så kan slabs. Ting, der så står oven på blocks, der bliver trukket afsted, de går i stykker. Og ting, der står ved siden af, de bliver altså bare ignoreret, som vi kan se her. Og det er ligesom, at hvis man har nogle ting her oven på blocks, der bliver skubbet, eller de bare står lige foran en piston, så bliver de altså også smadret. Slimeblocks kan heller ikke skubbe powered pistons, som vi kan se her. Den ignorerer dem altså bare. Ligesom at den også vil gøre ved blocks, som heller ikke kan skubbe til pistons. Det vil sige furnaces, obsidian, dispensers osv. Og ja, dem ignorerer den også bare. Hvis man har en blok, som bliver klistret fast til en slimeblok, men den ikke kan skubbes på grund af en blok, der ikke kan skubbes, så vil hele mekanismen altså ikke virke. Melons, som normalt bliver smadret af pistons, de vil altså bare blive ignoreret af slimeblocks. Slimeblocks, de virker kun på sticky pistons, ellers bliver de ikke trukket med tilbage, som vi kan se her. Her der har jeg 16 slimeblocks, som jo er mere end 12, men selvom jeg har to pistons her, så virker det altså stadigvæk ikke, og det er fordi, der er en af de her pistons, der vil vinde, og den vil så prøve at skubbe det hele, plus den anden piston, fordi den er klistret fast til de her slimeblocks. Så selvom vi også fjerner her, så der kun er 12, så virker det altså stadigvæk, fordi den bliver klistret fast. Men hvis vi så fjerner en til, så kan vi se, at det er altså den her, der vandt at træk den her med. Og så kom jeg igennem de her regler, eller hvad man skal kalde det, jeg lige vil vise. De virker som sagt meget som pistons. Og det her, det gør altså, at man kan bygge utrolig mange ting, som I kan se hernede af. Jeg har fundet nogle forskellige ting på Reddit og YouTube osv., som jeg lige vil prøve at vise her. Fordi man kan altså bygge virkelig, virkelig mange ting, som er utrolig smarte. De første tre ting her faktisk er bygget af Milky Way MC, som er en del af Zipcrowd, der jo har lavet det her. Så jeg ved faktisk ikke, om han selv har bygget det, men han lavede i hvert fald tutorialen til, hvordan man gjorde det. De her, de er altså tre meget smarte og kompakte døre med slimeblocks. Den første her, der kommer døren lige bare op nedefra. De her tre døre virker egentlig bare ved at power noget redstone i en bestemt rækkefølge. Og så kan vi se, at så bliver den altså skubbet op sådan der, og trukket ned sådan der. Utrolig smart dør. De to andre er egentlig bare en, der vender på siden her, som også er utrolig hurtig, og det er den sidste også, som kommer op fra. I kan lige hurtigt se redstone her, men ellers var det altså Milky Way MC, der havde lavet dem her. Lad os bare skynde os at gå videre til de næste par ting. Den første er lavet af en, der hedder Steffen, tror jeg nok, man udtaler hans navn. Og det her, det er altså nogle utrolig smarte ting, man kan lave med det her. Fordi man kan nu lave sådan nogle flying machines, som de bliver kaldt så fint på engelsk. Og lad os lige bare se, hvordan den her virker. Den trækker altså sig selv med. Og det er altså virkelig smart, fordi jeg ved ikke helt, om jeg kan stille mig her. Nej, jeg bliver skubbet ned. Men hvis man så sætter nogle flere slimeblocks på, som så
holder noget, jeg kan stå på, så kan man faktisk blive skubbet af sted af dem her, som er utrolig smart. Den næste er egentlig også sådan en flying machine her. Den er bare lavet af en, der hedder Dolph Rus, tror jeg, man udtaler hans navn. Og den skal vi også bare lige give en block update, så begynder den også så fint at bevæge sig afsted. Ja, de virker meget ens. Og vi har også en her, som egentlig bare kører opad. Den er lavet af en, der hedder Sarl, tror jeg, man udtaler hans navn. Her der skal vi så bruge et stykke sand, fordi han kalder det for en block elevator. Og hvis vi prøver at sætte den der, så kan vi se. Så hver gang den der falder ned, så giver den en block update, som betyder, at den her bevæger sig opad. Og den her, den ser altså bare rigtig sjov, når den bevæger sig opad. Jeg er lidt usikker på, om jeg kan stå og hoppe. Jeg tror nemlig, at jeg begynder at hoppe, så det kan jeg nemlig godt. Og ja, det var Sarl, der lavede den. Den her, den er også lavet af Steffen. Steffen, han kaldte den for Back and Forth. Og det er egentlig, hvad den gør. Fordi, prøv at se her. Ja, det ser bare mærkeligt ud, når man kigger på det. Man kan selvfølgelig sætte nogle ting til de her whetstone blocks, når de bevæger sig frem og tilbage, og så lave et eller andet kugle på den måde. Men altså, det er bare åndssvagt, alle de ting, man kan lave med det her. Kan jeg nu smadre dem her? Kom så. Og stop. Sådan. Så fik vi også lige smadret den helt. Den her, det er en form for en klok, som også er lavet af Steffen. Tre ting af ham, fordi at han åbenbart bruger til sådan noget her. Det her, det ser bare mærkeligt ud, når den bevæger sig. Og I kan se, at man kan faktisk tage strøm ud fra den her whetstone block, og så på den måde lave en rigtig hurtig klok, som også er en super genial ting at lave med dem her. Og det var så de kreationer, jeg havde fundet på Reddit, jeg lige ville vise til jer her. Jeg har ikke selv lige bygget noget herinde, jeg ville vise til jer, fordi at de ting, jeg byggede, var ikke helt så smart og kompakt, og derfor ville det være lidt svært at forklare osv. Jeg blev lidt så tænkt på, at den der stoppede jeg ikke, så den er på vej på eventyr deroppe, og jeg tror heller ikke, jeg stoppede den der. Så den er også på vej på eventyr, fordi de fortsætter sig altså bare for evigt, ellers skal man sætte noget obsidian eller noget foran dem. I hvert fald så den næste ting, næste feature i det her snapshot, er også en rigtig fed feature. Det er nemlig, at alle entities, som bliver skubbet op af en piston med en slimeblok på, som I kan se her, bliver altså skubbet op i luften, ligesom en trampolin. Og det er altså utroligt fedt, vi kan lige prøve at gøre det en gang til. Jeg siger altså bare, buff! Og det er altså virkelig fedt, fordi vi kan lige prøve at tænde den her. Så kan vi se, at din trampolin, der bare kører op og ned konstant. Og vi kan altså skyde ting som pile derpå. Og de bliver skudt afsted. Og vi kan prøve at sætte mobs derpå også. Og de bliver også bare, hvis jeg kan, sådan. De bliver altså også bare kastet op i luften. Og hvis vi prøver at sætte items derpå, så kan vi lave sådan en boing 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 kanon-agtig ting. Og også falling sand entities. Altså egentlig bare alle entities. Og det gør altså, at man kan lave virkelig mange fede ting. Jeg fandt den her, som Chesmeri, eller noget af den stil, havde lavet på Reddit. Og til den skal vi bruge nogle ender pearls. Og lad os også lige stoppe den her. Super. Når vi så gør survival, og så stiller os her, bliver med højre klik. Når vi så går hen over den her pressure plate, så kaster vi en ender pearl virkelig langt. Fordi det er altså også en entity. Og det beviser bare alle de ting, man kan lave. Jeg har også to andre ting her, jeg selv har bygget her bagefter. Eller faktisk tre. Men den her virker egentlig bare ved, at vi får et whetstone signal op, der trækker den her fenskate tilbage. Og så skubber den her slimeblock ting op, lige når vores enderpøl ryger afsted. Og det er altså super fedt, man kan lave sådan noget. Så man kan altså også lave sådan en boat launcher ting, som egentlig bare får en slimeblock til at skubbe en båd op. Og den her har jeg så selv prøvet at bygge, og den virker egentlig meget simpel. Lad os lige hurtigt kigge på det først. Så der kommer et whetstone signal fra en tripwire, der får de her slimeblocks til at skyde en op i luften, og så lander man egentlig bare herop, som er utrolig fedt. Så lad os lige sætte en båd her, hop i den, og så sejle fremad. Og så siger vi bare, wuff, det er virkelig fedt det der. Det ser utrolig fedt ud, og det kræver ikke engang ret mange ressourcer at lave sådan noget. De her virker som sagt også med minecarts, så her har jeg sådan en meget simpel ting. Nå, får en minecart til at flyve opad, sådan der. Det er virkelig fedt det her. Den kører ned igen, så vi lige kan se det ske igen. Vupti! Det er virkelig fedt det her. Hvis jeg lige kan bremse den sådan, så kan vi gå videre til denne her. Nærmest monstrum, skal man nærmest kalde den. Og det var noget, som var det første jeg byggede med det her. Selvfølgelig brugt til fra den her. Og ja, det er ikke kompakt. Det ser grimt ud. Det har ikke rigtig nogen potentiale. Men
det ser fedt ud, når den kører. Prøv at se her. Den her minecart kører derop. Whoops, jeg så flyver den ned på den der igen, så bliver den skudt derop. Og så flyver den derop og rammer den der blok. Og så kører den ned, og der kommer sådan en blok op herfra, som får den til at køre forfra. Og ja, det virker. Det ser fedt ud. Men jeg tror ikke, man skulle bygge det i survival. Og jeg tror heller ikke, den her virker, hvis jeg selv sætter mig i den. Men den byggede jeg i hvert fald, og det ser cool ud, når den kører. Vi kan lige se det her igen, når den her blok hernede kommer op. Boop, og så får den fart på, så. Ja. Jeg så faktisk også en på Reddit, der havde lavet sådan en her med både, hvor man først blev launchet op, og så ramte den til launchet, og så launchet en op, og bare man kunne fortsætte på den måde, som altså er utrolig fedt. Men jeg vil også gerne lige vise en tilting, jeg fandt. En på Reddit, der har lavet, han hed Solidivin, eller noget af den stil. Jeg tror, det er sådan, man udtaler hans navn. Han lavede den her maskine, hvor man kommer løbende her, og så bliver man altså skudt op i luften og lander lige her, 5 bloks afsted. Og den virker faktisk også, hvis man gør det modsat, sådan der. Så flyver man bare ikke nær så langt. Men jeg gjorde så det, at jeg fandt ud af, at man kunne også bygge den sådan her. Og hvis man så bare løber, så lander man så her. Lidt længere end den anden, men ikke meget længere. Og man skal så heller ikke løbe igennem det her, som tager mega lang tid. Man kan altså bare løbe, og så bliver man skudt med det samme. Men hvis jeg så med den her, så hopper på det rigtige tidspunkt. Det er en smule svært at time. Lad os lige se. Sådan. Så lander jeg helt herover, som er en hel del længere end den anden. Og det er altså rigtig fedt, at man også kan bygge sådan nogle ting. Jeg tror også, hvis man giver sig en speed potion, så flyver man højst sandsynligt en lille smule længere. Det har jeg dog ikke testet, så det er jeg ikke helt sikker på. Men det var så også nogle af de ting, man kunne lave med det. Og altså to virkelig fede features i det her snapshot. Dog også de to eneste, men altså rigtig, rigtig fede features. Så jeg skal altså seriøst lege en hel del med det her. Og jeg ved også, at på YouTube og så videre, der kommer til at komme utrolig mange fede ting her de næste par dage. Så lad os egentlig bare få afsluttet det her snapshot ved at gå over nogle af de bugfixes, der er kommet. For det er der virkelig mange af i det her snapshot. Først og fremmest, så når man klipper et får, så får man nu igen den rigtige farve, som jeg viser, man ikke gjorde i sidste snapshot. Men der er stadigvæk den her bug med, at den viser en forkert model heroppe under F3-menuen. Det er egentlig alle de bugs, jeg viste i sidste uge snapshot, de er faktisk blevet fikset. Og det betyder, at Lava Oceans, de nu virker i Customized Worlds, og de ser altså utrolig fede ud. De sætter ild til alle træer, og derfor kræver de faktisk også en del af computeren, men det ser altså rigtig fedt ud med sådan nogle store lava have. Der er også blevet fikset en bug, som har været i spillet rigtig, rigtig længe. Og det er det her med, at partikler, som fra torches og barrier blocks, og når man spiser noget, de har været sådan i forkerte rækkefølge i forhold til vandet. Altså, de bliver renderet sådan under vandet, hvis det giver mening. Og det er altså blevet fikset nu, som I kan se ved den her torch, den ser fint ud. Og når jeg prøver at spise den her gulerod, jamen de her partikler, de er oven på vandet, det ser fint ud. Og barriers, de virker også. Så den bug har været rimelig til, når man kigger på torches og sådan noget. Den er altså væk nu. Creepers, de svæver nu heller ikke sådan en 1/8 af en blok over jorden, som de har gjort i en del tid nu. Og det har bare set rimelig grimt ud, så det gør de altså ikke længere, som I kan se her. Og ja, det er også super fedt. Torches, de plejer heller ikke at kunne blive placeret på stained glass, men det kan de nu, præcis ligesom de plejer kun på almindelig glas. Og det var så alt for det her snapshot. Det er altså to utrolig fede features. Og ja, faktisk begge to er muligvis de bedste features, vi har fået i 1.8. I hvert fald features, altså nogle af de bedste features, vi har fået utrolig længe. Så dem skal jeg helt seriøst lege rigtig meget med, regner jeg da med. Og det håber jeg også, I skal, fordi man kan sikkert lave virkelig mange ting, også os, som ikke er særlig gode til redstone og så videre. Jeg har det lavet den der minecart-ting, som så rimelig godt ud. I hvert fald, så vil jeg slutte den her video af nu, så hvis I kunne lide mit lille overview, må I meget gerne smide et like, tag og subscribe, hvis I ikke allerede gør det, og ellers så håber jeg da bare, at vi ses i min næste video. Hvis I vil se en changelog over resten af tingene i det her snapshot, så er der som altid et link til Wiki nede i beskrivelsen. Men ja, ellers så ses vi bare næste gang. Kan I have det godt? Hej hej.